Diablos OB-vogn er igen på farten. Du lytter til Diablo Live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Det er 10 års jubilæum her på Valdemars Slot for livsstilsmessen fra COP Event. Og nu står jeg sammen med direktør for Volkswagen i Svendborg. Det er jo altså Hans Henrik Willemsen. Og I har også 10 års jubilæum. I har været med fra starten. Ja, fordi vi bakker jo altid op, når der skal ske noget på Sydfyn. Vi synes, det er vigtigt, at der er nogen, der sætter gang i hjulene. Så vi har været med alle 10 år, og det har været 9 med succes, og det tror jeg også på, at det bliver en gang til. Og jeg ved jo, at I gør jer usandsynligt mange anstrengelser for at have noget med, som er lidt specielt, en premiere og noget lignende. Og i år, der har I overgået jer selv, ikke? Jo, det mener jeg. Altså, vi har en bil med, som reelt først skal lanceres i næste uge. Vores helt nye Arteon, som er en premiummodel. Det ser vi meget frem til, og vi har kæmpet i 14 dage, 3 uger for at få lov at få den med. Den må heller ikke køre, så den er kørt herover. Så ny er den. Og altså, man bare ser på den, bliver man jo forelsket. Men hvad er det, den har af features, der gør den ekstra fed? Jamen altså, det er jo et smukt designstykke, at Volkswagen har fået skruet sammen. Så udvendigt er det jo noget helt nyt fra os. Vi har fået det her racerbil-look, og man har tænkt racerbilen ind i en hverdagsbil. Og så er der jo alle de nye teknologier. Det er jo tæt på, sådan en bil her kan køre selv. Med de her assistenter, der kan holde dig på vejbanen og se fodgængere og se forankørende biler. Jamen, jeg kan blive ved i timevis, for den er spækket med udstyr. Og det er jo et standard i sådan en bil her. Og som man kan se her hos Volkswagen Svendborg, der er jo altså udstillet her på livsstilsmessen, så har de også taget en masse andre modeller med. Nu skal vi tale om en klassiker, og der er jo heller ikke, kan man sige, noget nyt i en cabriolet, en bil uden tag. Men det nye er jo altså, hvor fikst og smart det er. Det er ikke sådan noget, man skal stå med sådan en håndpumpe og trække op, men det hele bare automatisk, ikke? Jo, altså bilen er jo, som du selv siger, en klassiker. Det er cabrioleten, hvis man kan sige det sådan. Og så har man jo selvfølgelig automatiseret det hele, så det passer til nutiden. Så man får en masse nostalgi, man får en masse teknik, og det gør det let at bruge. Danmark er jo ikke det bedste land til cabrioleter, så det skal være let. Altså det her, det tager jo 10-12 sekunder, så at tage et kørt på, og det samme, når det skal køres af. Og man kan faktisk gøre det, mens man kører. Så udover den er smuk og utrolig dejlig at køre i, jamen, så er den jo let at bruge. Og jeg er jo så klar til på mandag. Jeg glæder mig helt vildt til at aflevere nøglerne til en, der kan køre sommeren i møde i en ny Beagle. Ja, for det er jo altså historien. Hvis du kommer herud på livsstilsmessen og er med, så er der muligheden for at vinde. Muligheden for at køre sommeren i møde i en helt lækker, fantastisk cabriolet Beagle. Og den her stående her, den ser jo altså smuk ud. Er det præcis den, man får? Det er bilen, der er taget med hernede. Den er indregistreret til formålet. Så det er ikke en Beagle, vi har taget et eller andet mærkeligt sted. Det er en fabriksny Beagle til en lille halv million, at man kan få lov til at køre i kvitterfrit hele sommeren. Så krydser vi bare fingre for, at resten af pinsen også bliver mulighed for at have taget nede. Tak for det. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.